Jeg er sådan en, der kan huske min drømme tydeligt. Så kan jeg se, der er en spækhugger, der følger mig. Så kommer den op sådan af vandet og kigger på mig. Og så lige pludselig, så er der en af de der trænere, der pisker den der spækhugger. Og den skal tilbage. Den skal op og lave show. Jeg bliver udstillet som et komplet monster i den danske presse. Jeg har haft mareridt hele natten. Når hende der psykopat står rundt. Det skal bare fucking stå. Du får lov til at blive mor. Det er rigtig sådan der følelse af, at man har stjålet. For første gang i mit liv er der bare der stille herinde, og der er ro, og der er smukker. Jeg vil gerne leve mit liv godt, fordi jeg har levet alt for mange år i noget, jeg ikke havde det godt i, og det gider jeg ikke mere.